så er det simpelthen offentligt, som I kan se på titlen, så skal jeg lave... Spilfilm! Hvor det har simpelthen været en hemmelighed i et år nu, at jeg skal lave spilfilm, men nu er det offentligt. Vi laver spilfilm. Team Albert, den handler om mig. Det er en fiktiv film. Det er en spilfilm. Den kommer rundt i alle landets biografer. Og hvornår den her premiere, regner? 4. oktober! 4. oktober, mand! Og vi glæder os. Vi har ikke skudt spilfilm endnu. Vi skal skyde den over hele sommeren. Det bliver mega, mega crazy. Jeg glæder mig mega meget. Vi kan lige vise de spillere, vi har med i spilfilmen. Vi har Markus, der spiller min bedste ven i Team Albert. Og det kan godt være, I kender Markus fra nogle andre film. Han har også været med i Clown the Movie, så vi fik ham lige herover. Og så har vi Laura. God gamle Laura, der spiller min bedste veninde i filmen. Og hun er bare mega sød. Og så har vi min kæreste i virkeligheden. Og min fløjt i filmen. Er det rigtigt, vi er kærester? Er vi blevet kærester? Det er vi vel. Okay. Det kan vi lige så godt sige nu. Jo. Så der er gang i den. Vi har ikke sagt, hvor vi er lige nu. Vi er i Cannes Film Festival, hvor vi simpelthen er hernede i Frankrig. Lancerer filmen, har det mega godt. Vi har den dejligste instruktør, Frederik. Hej med jer. Frederik, han har også lavet mange film før. Og han turde godt at sige ja til det her projekt. Hvorfor, Frederik? Fordi der var den fede vibe. Du kunne mærke det? Jeg kunne mærke det. Helt ned i ballerne. Ja. Han har fire ballerne. Så har vi jo simpelthen den gode gamle Reiner, som der simpelthen... Reiner, han greb fat i mig sidste år og spurgte, Albert, vil du lave film? Og jeg sagde ja. Ved du hvorfor? Hvorfor? Fordi jeg vil lave en ny Anja Victor. Så enkelt er det. Tror du, det bliver en ny Anja Victor? Den skal lave over 500.000, ellers får du tæsk. Og det gør vi. Reiner, han har lavet Anja Victor, han har lavet Krummerne, han har lavet Everything Vidstensgruppen. Og nu er det simpelthen Team Albert! Hey, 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 hey. Vi glæder os super meget, og vi har smidt en masse penge i det her projekt her. Vi? Ja, jeg har da også smidt nogle penge, Reiner. Vi egentlig burde vi takke det danske filminstitut. Og det er rigtigt. Og TV2. Yes. For at sige ja til at vi laver en film med os. Og den her film, den kommer simpelthen ud rundt omkring i alle biografer i hele landet. Og vi har kæmpe premiere, og det bliver kæmpe stort. Prøv at høre, vi vil bare sige, at nu skal vi lave spillefilm. Og det skal vi. Så kom bare. Tak, så går I bare. Okay. Over og køb nogle drinks. Du er færdig med os nu, Alma. Jeg er færdig med jer. Tak fordi jeg måtte låne jer. Op og hygge på hotellet. Hvis I ikke fanger det ordentligt, så skal jeg lave spillefilm. Og prøv at høre, jeg vil bare sige tusind tak. Jeg vil gerne sige tak til Reiner. Jeg vil gerne sige tak til everybody. My mama. It was mama's day yesterday. Mors dag i går. Vi skal lave spillefilm, og det bliver crazy. Det her, det bliver et nyt kapitel for mig. I ved, hvor lang tid jeg gerne vil lave skuespil og film og sådan noget der. Så det er så crazy, at vi får lov til at gøre det. Og det kommer ud i hele Danmark. Alle biografer. Det er det største, jeg nogensinde har lavet det her. Og det bliver så crazy. Så jeg håber, I vil tage rigtig godt imod det. Vi skal til at skyde her i sommerferien, og jeg glæder mig som bare fanden. Så det er simpelthen Team Albert, der siger tak herfra. Vi filmer også en vlog hernede fra Cannes, så den skal jeg også glæde til. Men vi vil bare sige, at Team Albert-filmen kommer ud. Vi ses, er det godt? Hey!